3, 4. Hey babe, if you're having doubts, maybe you forgot what it's all about. Let me tell you it. Don't you know that I got your back? It's written in my face, baby, that's a fact. Baby, that's a fact. Ups and downs, lost and found, just let go. We're gonna be fine when you make up your mind. Whenever you got the time, call me up and say you're mine, mine, mine. Take a walk on the sunny side. No, it's never too late for you to feel alright. Running away with me can't be wrong. Here's another simple tune, just sing along. Ups and downs, lost and found, just let go. We're gonna be fine when you make up your mind. Whenever you got the time, call me up and say you're mine, mine, mine. No more sad songs, no tears, life it ain't that long. No more sad songs. One life, one shot, one love. I give you all I've got. One life, one shot, one shot. We're gonna be fine when you make up your mind. Oh, oh, oh. Whenever you got. Hej alle sammen igen. Altså hej igen, ja. Nico, man kan næsten ikke se dig. Ja, okay. Nu fortæller jeg bare lige hurtigt. Vi har lige været ude og plukke jordbær og... Ja. Og vi plukkede 7 kilo. Ja. Altså i en spand. Lidt over, ja. Halvt af mit hår. 20 kilo. Vi plukkede 3 spande, og det var 20 kilo. Ja. Ja. Og vi havde egentlig filmet det, men... Ja, derude, men det larm for meget, for vi kunne køre os. Så. Ja, vi kunne ikke rigtig høre os, så vi er nødt til at lave dem om. Ja, der var 2 ting i vejen. 1, vi kunne ikke høre det også. Og 2, kameraet det vendte omvendt, så man ville se os sådan, ja, sådan jeg kan også se. Ja. Så det. Ja. Men altså, Nico, hun skal egentlig snart hjem. Fordi hun skal hjem 5:30. Og lige nu er vi stadig i vores hule, som er rimelig... Nej, vi skal bare rydde op 5:30. Ja, og vores hule er rimelig smadret. Ja, undskyld, hvis det larmer. Ja, I må virkelig undskylde, hvis det larmer, men der er en fucking dum hund, der sidder og gør i baggrunden. Jeg ved ikke rigtig, og så er der på sending, den larmer. Ja, på sending, den larmer ikke meget. Det regner ikke, men det larmer bare. Og i går, der regnede det heller ikke. Men det larmede bare. Ja, det skal siges. Og i går, det vil så sige, det er da vi også lavede den der. Ja, så det var egentlig bare det, jeg ville sige. Ja, men jeg har lige en ting til. Så bliver Nico bare træt af mig igen. Jeg tror bare, det sige noget. Den der video der, som I så i starten, sådan en vil vi lave i hver eneste video nu, som en lille intro-ting. Ja, den er måske ikke bare lige så lang. Nej, det her første gang, der så vi lavede den lidt for lang. Men vi vil ikke slette noget, fordi det synes vi, der var ærgerligt nu. Ja. Så nu bliver den bare så lang, og undskyld, hvis den er irriterende, og den keder jer, men altså... Vi kan ikke gøre for det. Vi gør det bedste for. Vi kan ikke gøre for det. Men næste gang, der bliver den nok længere, så hej. Og husk at skrive i comment, hvad vi skal snakke om. Ja, like, del, subscribe og skriv i kommentaren. Hej. Hej.